alle sammen. Ja, det er mig igen. I må lige undskylde min lille trip lige før. Så lige og hørt musik. Skal for lige komme lidt i stemning. Og grund til, for jeg skulle komme i stemning, det var fordi, at ja, det er sådan set ikke for noget, men jo, lidt er det. Kæresten og jeg skal til Candice koncert. Ikke fordi det er noget specielt, men det er specielt for os, fordi vi skal afsted med min kærestes familie. Hans søster og mand og nogle andre. Der kommer faktisk omkring 600 mennesker, så der kommer rimelig mange. Og det er bare for hyggens skyld. Vi skal være der klokken 6, og så skal vi spise der. Altså 250 kroner for spisning og lidt hygge. Man kan disse baggrunden og familien. Så meget er det heller ikke så. Og vi trænger, kæresten og jeg trænger også lidt til at slippe vores indre barn ud. Men i den her video vil jeg bare vise jer, hvad jeg har på. Så det bliver en dagens look video. Det her det bliver nok mit gå i byen look. Det gør nok første gang jeg har sammensat det her tøj sammen, men altså det er hvad jeg kan finde på at tage på, når jeg skal i byen, eller når jeg skal nogle andre steder. Og mit hår, jeg har prøvet noget nyt i dag. Prøv at krølle mit hår, og ja, sådan et helt store puff. Og ja, kæresten synes der det ser godt ud. At det ser godt ud, men jeg ved ikke lige helt. Så jeg skal lige prøve noget nyt, så det kan godt være, at jeg lige sætter noget bånd i. Den her. Det er en, jeg selv har lavet. Der er en knapper og nogle bånd. Jeg har også lavet en. Jeg skal lige se om jeg har også lavet en ring. Se. Nå. Det var ikke det, vi skulle. Okay. Den jeg plejer at tage på. Der. Den her, den kan jeg bedst lide. Jeg tror jeg ligger. Ja. Så vi kan da starte med, at jeg har den her på. Hjemmelavet. Så vi starter med smykker. I ring, der har jeg min den her ring. Sølvring. Ja, det er alle sammen med sølvring. De andre ringe, det er spinning ring, som I nok alle sammen kender til. Det 2 her og det 4 her, de hører sammen, og de 2 her hører sammen, og ja, den her, den kommer bare. Det er bare en køb enkelt. Og ørering har jeg min nye favorit yndlingsøring, som sådan lidt diamant udenpå, og så er der en dame inde i. Rigtig, rigtig flot. Og i nejlak, der har jeg sådan en, hvad var farve den hed? Jeg skal finde det. Golden Chocolate fra Pia's Accessories. Kanon flot farve. Den er sådan sort, eller ja, sort guldig safari farve. Den er rigtig, rigtig flot. Hvad har jeg? Jo, så har jeg armbånd, den her hjemmelavet. Og halskæde har jeg mit sølvhjert med lidt diamant i. Ja, som sagt så har jeg krøllet. Rykker jeg lige kameraet herhen, så I kan se.
skal jeg så ikke tage af, at der er lidt rod i baggrunden, fordi jeg vidste ikke, hvad for noget tøj jeg skulle have på, så der ligger lidt tøj i baggrunden. Men i tøj, der har jeg min Chanel langærmet trøje på, og så har jeg mit cowboy denim højtalje nederdel, og så har jeg bare et sort bælte fra PS Accessories på. Den her, den er neddeler fra H&M. Den her Chanel trøje, den kan jeg ikke huske, den er rigtig gammel, så jeg kan ikke huske, hvad jeg har det fra. Og så har jeg sort gamasje på. Og det sko, som jeg skal have på med hertil, er min støvler her. Min ankelstøvle. Jeg kan prøve at tage det på, og hvordan det ser ud helt lukket. Så skal jeg have den her habitjakke på, eller hvad man nu kalder. Jeg kan lige prøve at tage den på, så I kan få lov til at se hele lukket. Jeg tager den på. Den er lidt stor, men jeg skal have syet dem ind, når jeg lige har fået min symaskine i gang. Men så sådan her jeg skal se ud. Når vi skal være inde i handel, så der bliver lidt varmt, når vi skal drikke lidt også. Så der kan jeg tage den her af, fordi den her Chanel trøje, den er sådan meget tyndt stoft. Den er så gammel, at hey, smart. Smart hul, der er kommet til. Nå. Men ja, det var alt, hvad jeg har at sige. Og ja, jeg skal lige hurtigt vise min makeup. Det her look, det bliver, der kommer jeg makeup til tøjet med det. Det bliver en af mine Valentins-serier. For jeg laver sådan en serie, der hedder Valentins-serie, hvor det er så lidt romantisk, smukke eyes, der kommer og forskellige, der har noget med Valentin, altså kærlighed at gøre. Men ja, ellers så har jeg bare det der er rød på, og lidt sådan, ja, rød-pink. Og så har jeg sådan lidt en, der hedder, hvad hedder det? Altså det er meget sort, men også med lidt pinky. Og så har jeg lilla og turkis og blå på hernede. Men I kan selvfølgelig ikke så godt se det lige nu. Men jeg tror måske, at der kommer et billede med. Hvis ikke, så det ved jeg ikke. Det finder jeg lige ud af. Ellers så kommer jeg ellers så kan I se det med min makeup til tøjet selvfølgelig. Der laver jeg det om dagen, så nu er klokken nemlig ved at være 5, så der er en time til vi er afsted. Så derfor jeg vil bare lige hurtigt filme, inden jeg skal afsted. Fordi at det vil være et par dage siden, jeg har filmet. Og som I kan høre, så har vi fået gæster, så jeg må hellere afslutte. Men det var alt for den her gang. Vi ses snart igen. Hej hej.